Super luper! Min læbe, den er syg, og lugter lidt af pryl. Nej, Så der vil du bare overhovedet ikke køre flydende. jeg kører pisfløde. Du smager vaniljekrem. Klokken ikke 6. Nej, Hvad er den så? vi skal være hjemme. Har I aldrig hørt den der, vi skal være hjemme klokken 5, så er der en time til 6. Og derfor bøvser Johnny, altså, det kunne altså også være sket for mig, så bare rolig. Har du allerede drukket? Tænk lige, at jeg er fra Jylland, og jeg er til lagen på Sjælland. Spil!